Marianne Jensen, hvad synes du om den her konference? Det var enormt spændende. Og netop også fordi vi kom ind på nogle områder, nogle vinkler, som vi ikke gængs hører så meget om. Blandt andet sådan noget som det sikkerhedspolitiske område, at en mulig forstærket snak om løsrivelse fra Danmark kan virke destabiliserende på sikkerhedsområdet på international plan. Og det er jo ikke sådan nogle ting, vi sådan lige snakker eller tænker på, når vi snakker. Og derfor er der så mange ting, der indikerer, at Danmark og Grønland i rigsfællesskabet virkelig må gøre sig hinanden klart, hvad er det for nogle ting, vi skal passe på, og hvordan er det, vi kommer videre, og skal det ske i samarbejde eller hvad. Og i den sammenhæng synes jeg, at det menneskelige aspekt betyder enormt meget, fordi vi er også nødt til at gøre os det klart, vil vi stadigvæk samarbejde, og vil vi gøre det, skal det være på et gensidigt respektplan. Og der har vi nogle ting i bagagen fra vores fælles historie, med nogle ting, der går ondt og noget bitterhed, som vi må gøre op med i Grønland og i Danmark, så vi kan have en mental frigørelse også for at kunne møde fremtiden med selvsikkerhed og være bevidste om, hvordan vi vil gøre det sammen med Danmark eller uden Danmark, og hvordan vi skal takle hele det der. Den mentale frigørelse betyder enormt meget, og det håber jeg, at der vil komme gang i både i Danmark og ikke mindst i Grønland. Også, både på politisk plan, men også på hverdagsplan. Okay.